Jamen, vi har set her i de her snart 3 år, vi har boet her, at netop i det her sving her, der hører vi gentagende lyde fra dæk, simpelthen fordi, at folk simpelthen kører for stærkt. Og den bil, vi kan så se her i baggrunden, det er så ikke den første bil, vi ser her holde her. Det er sådan set et par stykker efterhånden har holdt i vores grøft her ind til vores hus. Og vi synes jo, at netop til det her sving her, der står nogle skilte, som vi kan se, 60 km hastighed. Og det er måske sådan lige overkanten, synes vi i hvert fald, i forhold til, hvad der kan kaperes her. Hvad kan kommunen, Frederiks Kommune, hvad kan de gøre ved? Jeg tænker i hvert fald, måske en af tingene, det kunne være, at sætte nogle andre skilte op, i hvert fald måske ned til 40. Eller bare 30. Eller 30, det kunne måske være en start, eller alternativ, det kunne måske være, at gøre det her sving ikke nær så skarp. Altså, der skal der tages noget selvfølgelig i marken derovre, men det tænker vi i hvert fald, det er selvfølgelig en dyr løsning, men måske en mere optimal løsning. Hastigheden ned, ja. Og de fleste kører pænt, men jeg er nogen, de kører alt for stærkt, og nu er det her fredag eftermiddag. Og det er ikke fordi, at bilisten her, han har ikke kørt for stærkt, men der har været en modsat kørende, som har kørt for stærkt. Og han har prøvet at undvige, og han har heldigvis ikke kommet mere til skade, men han kunne have været kørt sig selv ihjel ved frontalt sammenstød. Ja. Og det er simpelthen fordi, at modkørende kører for stærkt rundt i svinget. Så forhåbentlig bare bedre skiltning, det kunne være det første. Det er i hvert fald et stort ønske fra vores side.